Rusland kan hjælpe med opklaring af giftsag, mener britisk minister, så man undgår, at flere bliver syge. Foto, Geoff Caddick, Ritzau's Scanpix. Foto, Geoff Caddick. Britiske myndigheder arbejder ud fra antagelsen om, at to giftsyge personer er tilfældige ofre for følgerne af et angreb 4. Marts mod en eks-spion, der blev forgiftet med en russisk nervegift. Torsdag formiddag opfordrer den britiske sikkerhedsminister, Ben Wallace, Rusland til at fortælle, hvad der er sket. Målet er at forhindre, at flere mennesker bliver syge. Ministeren lover, at man nok skal finde de skyldige, også selvom det kan tage lang tid. Britiske myndigheder kunne sent onsdag meddele, at man efter laboratorieanalyser af prøver fra to syge personer i Amesbury er nået frem til den konklusion, at de blev forgiftet med den russiske nervegift Novichok. Det var samme gift, som blev brugt i et angreb på den russiske eks-spion Sergej Skripal og dennes datter i Salisbury 4. marts. Da parret lørdag pludselig fik mystiske symptomer, blev de indlagt, og de blev erklæret i kritisk tilstand. Onsdag blev en antiterrorenhed ved britisk politi koblet på efterforskningen. Det skete, da man fik mistanke om en forbindelse mellem angrebet på Skripal, der ikke er opklaret, og sagen med det britiske par i Amesbury, der ligger 10 km nord for Salisbury. Politiet antog først, at symptomerne hos det britiske par var forårsaget af uren narko. Det viste sig at være forkert. Ifølge politiet er der intet, der indikerer, at de to personer skulle være mål for et attentat. Begge er britiske statsborgere. De er fra lokalområdet, og det har øget frygten for, at andre helt tilfældige borgere kan blive syge. /Ritzau/